dag i TV2 News skal vi på Danmarks 5-stjernede restaurant Le Quartier. Så lad os gå ind. Der er lige et bord ledigt her. Det er sandt. Der er ikke en bord, men der er stol. Tjener? Tjener? Ja, Hvorfor er der ikke en bord? det er fordi, det er der ligesom ikke på vores restaurant. De skal stå op og æde. Nå, hvad vil du gerne vil bestille? En hummer, tak. Du kan få noget lort. Ad det! Ad lortet. Undskyld mig, har jeg taget fejl af jeres 5 stjerner, eller... Nej. Du synes måske, det er en dårlig restaurant? Nej, jeg siger ikke det er dårligt, men hvorfor ingen bord? Hvordan kan det være en 5-stjerners restaurant, når I serverer lort? Skal jeg slå dig ihjel? Nej,